Yes, and back on the road we have Caroline. That's nice to see. And yeah. Anja Hoffmann. Yeah, have Anja. Super Anja, as she's called in reality. Yeah, and now Super Anja is running. Super Nils is not running. Og så er det Mundelingen, der lige blander sig her. Det er den rullende DJ, der har måske har fået bedre ryg nu, eller hvad helvede det var, han skulle skade, bare fordi han skulle spille de der talentløse firmafodbold. Stor chance. Og jeg bliver selv rigtig meget forpustet. Og den her film kan ses på YouTube i aften eller i morgen. Stor reklame for KH. Og her har vi et andet unikum. Unikummet fra Kalundborg. Det er jo ingen ringer, hvor jeg præsenterer den helt utrolig unikke, fantastiske og meget, meget søde Christine. Ja, der var hun lige der. Hvem husker hende ikke fra interviewet nede i Grækenland, hvor hun bare stod på og tænkte, at der var så helt fantastisk godt ud og sagde nogle fantastiske ting. Det er super fedt. Jeg er undskyld eksformanden er lidt speedet, men det er svært at være, når man oplever så meget lykke på en gang, som vi gør i KH. Jeg filmer søde mennesker i KH. Jeg interviewer virkelig bare mig selv. Nå, og her er der Nora lige faldet. Det var ikke godt. Vi mangler Gerbula. Han var jo ikke med at spille, han skal der. Og Gerbulaen er der faktisk også. Der. Det er en unik KH-film. Jeg optager til Gerbulas to yndige piger løber rundt her. Og her er han. Magnus Gerbula tilbage med en hockey stick in the hand. Manden, der har lavet de mest usandsynlige mål med den argentinske baghånd. Manden, som kan brøle op i en bus, så den hele vågner kl. 3 om natten, fordi vi kører igen Berlin, eller hvad der sker. Ja.